Velkommen til anden del af Lykken Blok. Om lidt dykke, og vi har lige fået dem her, og det er, ja, vi har ikke prøvet det før nogensinde, sådan nogle ting her. Og jeg synes, det er lidt irriterende for næsen, fordi, altså, også begge to, vi går til svømning, og der har vi ikke sådan lems på, det er sådan lidt sådan nej. Underligt, og jeg taler sikkert også som en eller anden sand. Så det er noget, det er ja, okay, det er faktisk... Okay, her er meget, ja, mig og min far var lige ude før, og så begyndte det sådan at blæse sygt meget, og så kom der sådan sand ind i mine øjne. Og så så vi op, og så var det bare sådan sort. Og så gik vi indenfor, og nu lukker vi alle vinduerne, fordi der kom sand ind af vinduerne. Så ja. Den der stol, den fløj. Står vi og kigger ud på vandet, og lige nu der står vi på den her en klit. Og det ser sindssygt flot ud. Jeg kan godt lide, at der sådan bølger, og heroppe, det er det sejeste. Det er regnbuer. Og Aiko står bare og kigger ned. Hej Aiko! Så er blevet senere, og vi er gået herud igen. Og prøv lige at se, hvor flot det er. Vi skulle jo finde landekamera frem, det er det, vi blev enige om. Ja, vi skal til at se på snor og rundt, så det er controlling. Der er karavanen ude ved vandet, og det var meget lidt. Vi snod faktisk på noget herovre, og vi stod derovre, men vi fik noget af en lidt ældre mand, som bare stod som en random. Så er det, vi glæder for. Og snor, og så sådan tænkt at klakke med, så yes!
sidder vi og venter på vores mad. Og vi er lige været ude og bade. Så nu er vores mad kommet. Og her er min, som hedder Alt Godt Fra Havet. Hej. Lige om lidt, der skal mig og min lillebror på søskole, så nu har vi lige taget sådan en af våddragt på. Det var faktisk ret svært at se på. Men ja, og det er min mor, der filmer, fordi vi tre, vi skal ud. Så og jeg bestilte en madpancake og noget limonade.